Vi vil gerne bevise den separable differentialligning. Hvis en differentialligning er skrevet på formen dy dx er lig med h af x gange g af y, hvor h af x er en kontinuert funktion, defineret i det åbne interval i, og g af y er en kontinuert funktion, defineret i det åbne interval j, hvor i g af y ikke må være lig med 0, så gælder det, at 1. Løsningsmængden til differentialligningen er den samme som løsningsmængden til integralligningen. Integralet af 1 over g af y, dy er lig med integralet af h af x dx. 2. Integralligningen kan altid løses med hensyn til y, hvilket betyder, at der altid kan findes løsninger til differentialligningen. 3. Der er givet et punkt px0, y0, hvor x0 ligger i intervallet i, og y0 ligger i intervallet j. Så findes der en entydig bestemt løsning til differentialligningen, hvor den uafhængige variabel x ligger i intervallet i, og den afhængige variabel y ligger i intervallet j, hvis grafen går gennem p. 1. Løsningsmængden til differentialligningen er den samme som løsningsmængden til integralligningen. Okay. Det antages, at gy er kontinuert, hvorledes 1 over gy også er kontinuert. Herved er de forskellige integraler, der optræder, veldefineret. Vi starter med at substituere y med f af x, således at der i stedet for g af y nu står g af f af x. Herefter udnyttes det, at g af y ikke må være lig med 0, og h af x isoleres, hvorved vi får 1 over g f af x gange f mærke af x er lig med h af x. Hernæst findes stamfunktion til de to funktioner. Her har vi integralet af 1 over g af x gange f mærke af x dx er det samme som integralet af h af x dx. Herefter substitueres tilbage med y er lig med f af x, så vi nu får integralet af 1 over g af y dy er det samme som integralet af h af x dx. 2. Integralligningen kan altid løses med hensyn til y, hvilket betyder, at der altid kan findes løsninger til differentialligningen. Vi tager udgangspunkt i udtryk, som vi kom frem til i del 1. Hver af disse integraler har svarer til en stamfunktion, og derfor kan vi så skrive dem henholdsvis stor g af y og h af x. Her får vi så også, at hvis man differentierer stamfunktionen, den store g af y, så får man så 1 over g af y. Forskellen på disse stamfunktioner er en konstant, hvilket ses her. Vi vil gerne isolere for y, og det gøres ved at finde den omvendte til g. Når man har en omvendt funktion, kan man således fjerne den anden funktion. Og den omvendte funktion til g må nødvendigvis være g opløftet i minus 1. Så det får vi her. Herved så går g ud med hinanden, hvorved at vi kun har y tilbage på venstre siden. Selvfølgelig skal der også ganges med g opløftet i minus 1 på højre siden. Herved får vi y er lig med g opløftet i minus 1 gange med h af x plus k. Herved er det blevet bevist, at det er altid muligt at isolere for y og løse differentialligningen i forhold til y, hvorved der kan findes løsninger til differentialligningen. Yes, og hvis vi så har et punkt, p af x0, y0, som den her funktion den løber igennem, så kan vi indsætte det udtryk, vi fandt før, at gy er lig med hx plus en konstant, der forskellen er konstanten, og så kan vi så indsætte x som værende lig x0, og y værende lig y0, og så kan vi isolere for den her konstant, og så får vi en specifik løsning. Og så isolerer vi så får vi k er lig med g y0 minus h x0, og det kan vi så indsætte i udtrykket for funktionen, og så ser vi så, at k det er lig med differencen mellem stamfunktionen til g y0 og h x0. Yes.
Og så har vi så kan vi konkludere, at vi nu har en endegyldig fastlagt funktion, og nu er vi så bevist punkt 3.